Jeg vil gerne fremlægge en bog, som hedder Roselil og hendes venner. Forfatter er Josefine Ottesen, og forlag er Cæsar. Sidetal er 143, og sværhedsgrad det lidt. Nøgleord er fortryllet, park, Roselil, silke, kloveugle, dunder, en lille trold, prinsesse Guldhår, månestråle, rosenbusken, det fortryllede palads og Mogens Måge. Resumé. Roselil kommer på en spændende rejse til skoven over bjergene. Roselil får mange nye venner. Hendes nye bedste veninde er Silke, som er en sommerfugl med flotte blå vinger. Roselil og Silke møder en ugle, en trold, en havfrue, en lille prinsesse og nogle meget små mus. Troldkællingen, som er en stentrold, har fortryllet paladset, parken og prinsesse Guldhår. Roselil og hendes venner vil have paladset og parken igen. Men de opdager, at der er en lille pige, som tror, hun er troldkællingens datter, men er prinsesse Guldhår. Roselil og hendes venner beslutter, at de vil hjælpe hende. Nu vil jeg ikke sige mere, for nu skal I selv læse bogen, hvis vi vil have slutningen at vide. Vurdering. Bogen var god, fordi der var meget fantasi i. Ud af 5 stjerner vil jeg give 3,5.